Prøv da at sætte mig lige en fisk på her. Jeg har lige været forbi med fluen, men jeg skulle ikke tage den. Næste gang jeg kastede spænderen, der kom den efter den. Jeg tog den igen. Satan inden slag. Kilos. Den er stor. Hey, det skulle være rart lige at være to. Han må godt stoppe.
Puha. Det er spændende, at vi får det ind. Nå, men om ikke andet, så kan man da konstatere, at det er store fisk. Vi rejste også en lidt tidligere. Det er vel lovligt at gå ind til naboen og fejte sin fisk. Den er sgu ikke under 90 cm, den der. Ja, den er svært, ikke? Hvad er fanden, der kan jeg op af? Ja, den her skulle være sjov at få på flue. Ikke fordi det her, det skulle ikke være meget spændende. Ej, for helvede. Nå, hvor smuttede den for. Nå. Ja. Sådan går det også her ved Karbo.